I dag får en lang række byggepladser, gartnerier og landbrug besøg af Arbejdstilsynet, Skat og politiet. De tre myndigheder har tilsammen 32 indsatshold, som i dag besøger arbejdspladser over hele landet. Razziaen kommer efter, at regeringen og Enhedslisten har aftalt at styrke indsatsen mod social dumping. Derfor har dagens aktion især fokus på at afsløre underbetalt udenlandsk arbejdskraft. Men holdene skal også tjekke, om de udenlandske virksomheder er registreret korrekt og kontrollere virksomhedernes lastbilkørsel. Det er første gang, at de tre myndigheder går sammen om en razzia, og derfor var hele 2 ministre med på kontrol. Det vi gør nu anderledes, det er, at nu rykker de tre myndigheder ud samtidig. Razziaerne i dag består både af Arbejdstilsynet, Skat og politiet, og det er for, at vi samtidig kan koordinere indsatsen på tværs af myndighederne. Og dermed kan vi altså få øje på både lovovertrædelser, hvis ikke der er ordentlige løn- og arbejdsforhold, og hvis ikke arbejdsmiljøet er i orden. Vi er jo nødt til at afsløre, hvor der foregår snyd og fusk, og hvis ikke vi kommer ud på byggepladserne og afslører, hvor tingene ikke er, som de skal være, så kan man heller ikke komme snyderiet til livs. Så det er hårdt benarbejde, der skal til, hvis vi skal have vendt skuden.